Nikolaj Kirk. Normaltvis, når folk er sultne, så er det pølser og sandwich og alt det der. For dig, der er det fisk. Ja, blandt andet torsk. Jeg har fået nogle torsk, som jeg tænker at stege i et kilo smør. Jeg tænker, at det skal sådan dyppes i smeltet smør, et kilo, der bare smelter. Og så dypper vi torskefiléerne ned i det, så de sådan rigtig kan tage fedten. Og så tænker jeg, at der skal spidskål til. Spidskål og kerner og dild og lidt hvidløg og citron og sådan noget, så man får noget frisk til det der fisk. Men det har du også. Men der er meget mere, fordi jeg er også i gang med at lave, jeg kalder den Bambi i fløde. Altså sådan en lille dårdyr-hyggekølle, som jeg har skåret ned og brunet, og så med masser af fløde på. Så står det og koger ind til sådan en gryderet. Og vil du have mere? Der kommer også indiske gulerødder. Altså sådan en gulerødder, der er stegt. Og så med kokosmælk og spidskommen, citron og koriander. Og så har jeg lavet en salat på vandmelon og rødløg og tomat, som man skal have til noget grillet flanksteak. Og så har jeg lavet nogle små... Hvordan er det? Må jeg lige oplægge stå stille? Stå stille. Jeg kan bare se her. Så har jeg lavet nogle små her. Prøv at se her. Sådan små kødboller her, ja. Men der er spidskommen i, og lidt hvidløg og sådan noget. Så det hele det er sådan krødret, det bimler og bamler, og der kommer alle mulige forskellige smage. Jeg har ikke styr på det. Du ved, det smager godt. Det ved jeg ikke. Jeg prøver bare noget i maden, og så håber jeg, så krydser jeg fingre. Jeg ved det ikke. Så er det vi andre, der skal sige, åh, det smager godt. Det håber jeg. Men har du haft det rigtig godt selv her i dag? Ja, det er så fint. Altså, vejret er godt, ikke? Og jeg står her på torvet, og folk er søde og rare. Der er ikke nogen, der skubber eller noget som helst. Det er rigtig hyggeligt. Ja, det er så en god dag, kan man sige. Der har jo været masser af underholdning. Ja, fuldstændig. Der er lidt høj musik engang imellem, men sådan er det jo. Ja, rigtig høj. Der er rigtig høj musik, men det er dejligt faktisk. Der er spillet i nogle gamle jazznumre. Jeg elsker jazz, så det er fantastisk. Det er godt. Det er rigtig godt, ja. Ja. Jamen, ved du hvad? Du får tusind tak, fordi du vil være med her. Det var så lidt. Ja. Det var så lidt. Hej. Hej, hej. Bente, I er hernede. Det er vi. Det er flot. Det er rigtig flot. Vi har været inde og kigge derinde. Det ser rigtig godt ud. Det lyder godt. Ja. Det er jo også blevet lidt mere plads end i det gamle. Ja, det tror jeg nok, der er. Der er blevet meget mere plads. Det er der. Og jeg tror, at det bliver rigtig, rigtig godt, at de får samlet det hele et sted i stedet for, at vi skulle så mange forskellige steder hen for at ordne vores sager. Ja, der var jo boende Åby, og der har været en overgang, var der Kavslunde og Ejby også. Og nu samles det i Nilfart. Ja, det er dejligt. Det er rigtig godt, tror jeg. Så er det bare lidt kedeligt nu i dag, fordi det var jo Sten, der skulle have åbent i dag. Men han er jo så sagt fra. Ja, det har han desværre. Og jeg er personligt ked af det. Jeg synes, han har været rigtig god for Middelfart. Men hvis han har det skidt, så er der jo ligesom ikke så meget at gøre ved det, vel? Nej, ikke nu. Så må han jo... Han må jo selv vurdere, om man har kræfter til at fortsætte. Ja, vi håber, han kommer igen snart. Han kommer nok på en eller anden måde, ja. Det er rigtigt. Det gør han sikkert. Ja, gør han nok. Han trækker nok. Ikke fra over det hele. Han bliver jo nok ved i et eller andet uvalg. Det tænker jeg også. Han kan nok slet ikke lade være. Det ligner ikke ham. Gør det ikke. Men han skal jo lige være rask først. Der er måske sket mange ting, som vi ikke rigtig ved så meget om. Der er en masse ting, vi ikke ved noget om. Men jeg håber da også, at han dukker op og kommer i fuld vigør igen. Det håber jeg sandelig også. Ja. Og det er vi vist nok mange, der gør, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Tak fordi du vil være med her. Velbekomme. Karl, du er nede at se på, de åbner en ny røvhus. Ja. Så kan jeg jo lige, hvad synes du om det? Altså, jeg synes jo, det var flot, men jeg synes jo, at der var lidt g i den der lige før, at vi skulle rundt på de der hold der. Det havde de sgu ret meget styr på. Det var ligesom om folk de farte rundt på hele røvhuset for at finde ud af, hvad det egentlig drejte sig om. Men da der endelig kom gang i de der med numrene, så gik det jo ganske udmærket. Og vi havde en ganske udmærket guide, der fortalte sig os om sin arbejdsplads, som var ned i teknisk forvaltning. Og vi var rundt og se det hele. Og så var det en stor skuffelse for mig og mange andre, at vi ikke kunne komme ind og se røvsalen, eller byrådsalen. Det var jo nok det, vi var mest spændt på. Men der var ingen adgang i dag. Og hvorfor det? Ja, det kan jeg ikke svare dig på, for der var et arrangement. Om det var et bryllup eller hvad der var derinde, det ved jeg ikke, for der lå mange grise over på fortovet.
Nå, jamen, jeg tror ikke, der er sådan en bryllup, men jeg ved jo, hvis en Bente Bæk, hun skulle op og synge. Jamen, det så vi ikke noget til, for vi kunne ikke komme derind. Og det er først åbent til i aften, så jeg har ikke nogen, jeg har ingen billet til i aften. Det er mellem 19 og 20, eller hvornår det nu er. Ja, der er jo underholdning hele dagen. Alle vejene. Ja, men det er jo fint nok. Men det, altså, der er det rockorkester, der står derovre. Altså, jeg vil jo sige, hvis det noget var, at de havde sat Candice på os til at spille hernede, så havde de jo kunne danse alle de der er, og det er jo kraftedeme med folk på min alder. Det er fra 50 af opad. 50 plus hedder det vel i vores dag. Det er rigtigt. Men det er jo et orkester, ungdomsorkester her fra byen. Ja, men det jeg så vil sige om det, så kan jeg ikke forstå, hvorfor de ikke skulle instrumentprøverne der, hvorfor de ikke var inden klokken 3, når vi kom. Det var nogle værre raballer, vi stod og hørte på den første halve time hernede. Det er du ret i, men det har de rettet. Det har de rettet. Ja, nu spiller de jo musik jo. Ja. Jamen, det er altså fint nok. Det er fint nok. Og bajerne, de er gode. De er gode. Ja. Jamen, så tak for det, du vil være med her. Ja, det er ordentligt. Hej. Hej. Hej, Ben Dygaard. Goddag, Ben Dove. Nu er du kommet ned til det nye rådhus. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er flot. Jeg synes, det er rigtig flot. Jeg var lidt skeptisk til at begynde med, men jeg synes, det er blevet rigtig, rigtig flot. Jeg vil lave sådan noget, hvor folk kan hygge sig. Blandt andet det torv, vi sætter på nu. Også det. Så er det sådan, der kan man lave lidt underholdning. Ja, og det jeg synes jeg også er rigtig, rigtig godt. Og jeg synes også, det er rigtig godt med passagen her, som jeg synes skulle døbes passagen. Fordi det er rigtig godt, at vi kan komme igennem over til Kulturøen og over på biblioteket og så videre. Det er bare altid, efter min mening. Det er altid. Ja, det er rigtig godt. Ja. Det eneste, jeg er lidt bange for, det er måske, at det kommer til at ødelægge noget med forretningsliv længere op af byen, op imod kirken, at det går helt i stå. For der sker jo altså meget hernede, og specielt nu her, hvor det er nyhedens interesse, så sker der jo nok rigtig meget. Men bare det ikke ødelægger hele byen med for meget hernede. Det kunne man jo så håbe, at det så foregår, om ikke andet, så foregår fra torvet og så op hertil. Ja, fordi det må man jo håbe. Men du kan jo se, at der er flere af dem derhen, der er. Ja, de er jo ved at lukke. Ja, det er rigtigt. Det er den gamle vane, de har haft. Ja. De lukker tidligt forretningerne. Ja, og det er jo synd, efter min mening. Men det er der ikke nok at vide, det er jo fremtiden. Og det her, jeg synes, det er blevet så flot, så flot, så flot. Så jeg kan ikke se noget galt i det i hvert fald. Jamen, du får tak for dine udtalelser her. Ja, det er bare i orden, Bent Ove. Ja, hej. Så, hej. Flemming. Nu er du kommet til åbning af det rådhus, hvor du selv sidder i kommunalbestyrelsen. Ja, jeg har siddet i kommunalbestyrelsen med årets udgang i 28 år, og har været tykt og tyndt sammen med Sten i alle årene, og det er med stor skam og kedeligt, at Sten han har sagt fra i dag. Det er vi meget ked af. Vi er åbent på, at vi har ham med hele vejen igennem, og han er ved her i dag. Det er jo trods alt en af hans store projekter, sammen med selvfølgelig det øvrige byråd, men Sten har jo virkelig været forgangsmand for det her projekt, vi står med i dag. Så jeg er meget ked af, at han ikke er her i aften og i eftermiddag. Det kan jeg godt forstå. Han har jo været alle vejene, og det var jo også en type, han sagde jo aldrig nej til at tage med ud til et eller andet. Nej, Sten er virkelig været byens mand, og forhåbentlig stadigvæk byens mand. Så jeg ser frem til, at han i løbet af nogle tid kommer på banen igen. Jeg håber virkelig på, at han kommer over den stressperiode, han er inde i, for det er ikke rart for nogen at være stresset. Nej, det var jo det fik vi at vide højt og tydeligt. At stress, det kan jo være noget rigtig, rigtig kedeligt at gå i gang med. Ja, det har vi set så mange eksempler på, og det tager tid, men de fleste kommer der heldigvis over det, og det er jeg også sikker på, at Sten kan gøre. Sten er virkelig en fighter, så jeg håber på, at vi får ham at se igen på den politiske bane. Så. God bæring, Sten. Ja, det tror jeg godt, han tager imod. Men hvad synes du så selv om byggeriet nu? Det er det, vi står her for.
Jamen, jeg synes, det er spændende. Det er jo første gang Middelfart har lavet sådan nogle skyskraber, så vi virkelig kan se Middelfart, når vi kører over den nye Lillebæltsbro. Så det er lidt spændende. Jeg er sikker på, at over så kommer der flere højhusbyggerier i byen. Det er jo trenden, og man kan sige, at med den smule jord, der er i vores byområde, så er man nødt til at bygge højden for at få så mange som overhovedet muligt til at bo i den indre del af byen. Så det, jeg tror på, det er sådan, at verden kommer til at se ud fremover. Det er mere højhusbyggeri, end det, vi har haft i dag. Så kan vi være alle sammen. Ja, det kan man jo sige. Jo. Så jo. Så. Men du synes, det er en rigtig god indretning, de har lavet? Det synes jeg. Altså, det er jo nyt, den måde, det er lavet på. Jeg håber på, at byen kommer til at hænge godt sammen, og også at det her bycenter, det kommer til at trække folk både herind, og så også af resten af byen, så Gammeltorv også får en del af, jeg er sikker på, at de flere folk, som kommer og handler i vores by, så det, jeg er sikker på, at det kommer til at gå op i en højere enhed. Der går lige nyhedens interesse her i vores område. Det vil brede sig til resten af byen, det er jeg overbevist om. Tak for det, du vil være med. Ja, selv tak, og, ja. Og god dag. Tak for det. Finn Ole, nu træder du ind i byrådet som suppleant i stedet for Sten. Ja, jeg har lige fået meddelelsen her i dag, at jeg skal ind og være stedfortræder herfra på mandag. Og det er jo på en mærkelig baggrund, at man så får lov til at komme med ind og bestemme i en periode. Nu må vi jo se, hvor lang tid Sten er sygemæt, men jeg skal i hvert fald tage arbejde på mig seriøst i den tid, jeg får lov til at være med her i den sidste del af byrådsperioden. Jamen, det lyder da spændende for dig i hvert fald. Jamen, på den baggrund, jeg kommer ind her nu, det synes jeg ikke. Jeg beklager meget, at det er på den her baggrund, at Sten han har trukket sig som borgmester, at jeg kommer ind og skal være med i byrådsarbejdet. Men i den her nuværende situation, så tager jeg selvfølgelig arbejdet på mig. Jeg har jo været med i tre perioder i byrådspolitik i forvejen, og herunder i to perioder her i Middelfart Kommune. Så jeg kender jo til arbejdet, så det her det er jo ikke nyt for mig. Og lige i øjeblikket har vi jo en budgetfase, som i den her periode, eller i det her år, ser ud til at være en nem opgave, hvor der er noget overskud at gøre med. Så jeg er meget. Ja, og du kender jo trods alt arbejdsgangen i Middelfart Byråd, så ja, det er jo altså, ikke nyt for dig. Man kan jo sige, at jeg har siddet på reservebænken i 8 år nu. Da jeg trådte ud, der var jeg gruppeformand. Så jeg har jo arbejdet tæt med Sten, så jeg er sådan set meget berørt af situationen i dag, hvor han melder ud, at han ikke fortsætter som borgmester. Nu må vi jo se, om han vender tilbage til politik. Han er jo kun lige sygemeldt i øjeblikket, så det kan jo være, at vi ser Sten tilbage igen som byrådsmedlem på en anden position. Det må vi jo vente og se, hvordan det går. Det håber jeg meget, men nu må vi se. Tak for det, du vil være med her, Finn Ole. Velbekomme. Hej Ole. Hej. Nu er vi nået vej inde med Rådhusbyggeri. Og det harmonerer jo meget godt sammen med din forretning og med de øvrige forretninger, som nu kommer til at være her. Ja. Sammen med byggeriet her. Hvad siger du til det byggeri, der er færdigt nu? Vi er jo meget, meget tilfredse med byggeriet. Det passer jo meget godt ind i skalaen i byen. Altså arkitekten har jo der højde for, at altså, de sådan stiger op og stiger ned, eller går ned igen. Og det har jo været vigtigt for arkitekten, at det ikke bliver sådan et byggeri, der ligesom var forkert i byen. Og det synes vi faktisk har lykkes meget godt. Og så er vi rigtig glade for, at det bliver sådan en samlet plads, som jo bliver en del af, som også Mikkel Ramos har sagt, at det bliver sådan en del af gågadeforløbet og den aktie, der er fra Kvikletorv over mod Kulturøen. Og det er rigtig vigtigt, at det hele fungerer. Og det synes vi faktisk har lykkes meget godt. Det må man sige. Men så nøjagtigt, så mangler det jo lige nøjagtigt den person, som skulle sætte han er sagt prikken over i dag. Han er jo ikke. Nej, det er jo ærgerligt for Sten Dahlstrøm, som jo har været en fantastisk dynamo i Middelfart igennem rigtig, rigtig mange år. Og vi savner Sten i dag,
Men jeg er sikker på, at Sten på privat baggrund kommer tilbage i bylivet igen, og det glæder vi os til at se Sten som en del af det her, og at han vil komme til at nyde de ting, som han har været med til at skabe her i Middelfart. Det har han fortjent. Det har han i hvert fald fortjent. Ja, helt bestemt. Så det ser vi frem til. Nu skal Sten lige blive frisk igen, og så ser vi ham helt sikkert i bybilledet igen. Så det vil vi glæde os til. Ja, det håber jeg så sandelig også. Ja. Og det har jo været sådan, at det var ligegyldigt. Selv de mindste ting tog han sig af og gik ud og var midtpunkt i, når der var foreninger, der afholdt et eller andet. Så var han med alligevel alle steder. Ja, Sten har altid været meget bevidst. Han var der både til hverdag og til fest. Han var altid god og bakke op omkring, som du siger, stort og småt i byen. Og han var overholdende, eller er overholdende. Så jeg glæder mig til at møde Sten igen på gaden, ikke også, ikke? Og han har været en guttermand for byen og en stor drivkraft igennem rigtig, rigtig mange år. Og han har jo haft den evne til at savne byrådet fra højre til venstre og få alle med og alle lytte til. Og det er faktisk været en af Stens største, som jeg ser det, fortjenester, at byen har fungeret. Vi har jo ikke haft de der store, skal vi sige, slagsmål mellem grupperne. Og det har Sten formået at lytte til folk, og alle følte, at de var en del af løsningerne. Så stor cadeau for det. Det er rigtigt, og det var jo også noget af det første. Selvom han havde flertal, så sagde han nej. Det skal deles ud, så de alle sammen skal være med. Lige præcis, og det er jo også demokrati, når det er bedst, at man lytter til alle og ikke trumler, fordi man har flertallet. Så det er jo det, vi ser som resultat i Middelfart i dag, ikke? At vi er jo ikke noget stort samfund, men vi er et meget kraftigt samfund, som har nogle fantastiske faciliteter her. Det synes jeg, ja. Og det, der er bygget op omkring, det er ligegyldigt, om det har været Græmmerhus med store udstillinger, eller det har været Hindsgavl med hele det naturfænomen, der har været der. Lige præcis. Og så til slut lige Bridgewalking. Bridgewalking. Det blev jo også. Så det er, jeg synes, byrådet har været gode til at gribe muligheden, når den var der, eller når den er der. Og det er det her også et eksempel på. Så det er vi meget tilfredse med i erhvervslivet. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Ja. Så det er også et stort savn for de fleste mennesker, der er vant til at mødes med ham og komme med nogle ting, som de har som problemer. Der var han jo villig at gå ind og prøve at se, om det kunne blive løst. Lige præcis. Han lytter til alle høj og lav, ikke også, ikke så bestemt. Så det bliver en ny epoke, når vi nu ser en ny borgmester. Ja, må vi jo se, hvem det kan så blive. Så må vi jo ønske held og lykke til det. Ja, det gør vi. Ja. Tak fordi du vil være med i dag. Ja, velkommen.